Hej, velkommen til. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår. Selvfølgelig på mine egne vegne, men også på Diving 2000's vegne. Det har været et fantastisk år, og vi er rigtig glade for, at der er så mange, der støtter os. En speciel tak skal dog lyde til alle vores fantastiske personale. Så et rigtig godt nytår til jer alle sammen derude, men også til vores personale. Hej så. Skål. Skål.